Could there be raspberry preserve? Vores projekt har taget udgangspunkt I et konkret arbejde, som vi laver på museerne og arkiverne, og det at logge vores klima, både med hensyn til temperatur og fugtighed. Det vi har set, har været, at det bliver brugt meget tid på at rende rundt og sætte de her små logger op, og så aflæse dem igen. Og hvis vi skulle have dem trådløse, ville det være meget dyrt. Så det vi ville afprøve her, det var at prøve at lave en billig og brugervenlig trådløs logger ved hjælp af at bruge Raspberry Pi med en wifi connection på. Det man ser på billedet heroppe, det Raspberry Pi, hvor vi har vores sensor, som måler temperatur og fugtighed. Vi måtte teste udstyret, om det ligesom kunne klare de konditioner, som vi havde tænkt os. Vi havde noget referenceudstyr, og vi måtte lave et lille drivhus, hvor vi kunne holde det kørende ind I for at holde parametrene op mod hinanden. Derinde kunne vi hæve og sænke temperaturen, og vi kunne også få fugtigheden op. Det viste sig tæt hen, at vores lille indkøbte temperatur- og fugtighedsmåler rent faktisk kunne leve op til de krav, vi stillede. Her blev der spredet, og vi kunne få fugtigheden op. Samtidig blev der arbejdet med software I to forskellige versioner. Vi har en server-baseret version, som helt uafhængig af andet, og vi har en Google-baseret version, som logget op på Google, som man så kan få beskeder fra. Og det Chris og Daniel, der har stået for den del af det. Og jeg vil give ordet videre til Chris, der lige kan fortælle lidt om Google.